Hej Lars, det her er min optagelse af... Hej Lars, det her er min optagelse af mit Excel-program aflevering. I denne opgave har jeg valgt at summere ved at skrive er lig med denne kolonne med denne kolonne og enter. Og det har jeg så gjort hele vejen ned, fordi i tilfælde af at jeg bare kopierede den, så kom der en forkert ligning ud af det. I kasserapporten har jeg valgt at summere hele vejen herfra og herned og trykket autosum, fordi hvis jeg så vælger at skrive for eksempel at der er et dankortvaresalg på 2000, så vil den ændre hernede med det samme. Så vil den ændre her i beløbet med det samme, som du kan se der. Og igen, hvis jeg sletter den, så vil den ændre tilbage igen. Her har jeg valgt at summere disse beløb, og her har jeg valgt at trække dette beløb fra dette beløb. I denne har jeg markeret og farvet denne række og denne række som vist på den løsning, du havde vedlagt. Så har jeg markeret disse 4 og trykket indsæt og valgt cirklen med et 3D-cirkel. Og da jeg havde trykket den ind, så kom denne skærm frem uden disse bogstaver. Da jeg så kopierede herfra, eller tog og markerede det hele opad, helt op til computerskærm, printer og mus, så kom det frem her, som det gjorde nu, som det står her nu. Og jeg har valgt at trykke på denne og trykke gradueringsfyld og markeret dem, som du kan se her, for at den skulle få den her fading ud i det hvide, som der stod i din løsning. Det er min præsentation. Tak skal du have. Hej.